Han hader mig. Han hader mig. Og jeg er så lækker. Pukker den der. Det kan jeg ikke. Han hader mig. Vis en skønhed. Han hader mig. Han hader mig. Må se dit hår. Så smukt. Han hader mig. Hvem hader dig? Alex. Hader han dig? Sikker? Næsten. Sig til ham. Du hader mig. Nu kommer han på Facebook. Hvor er det? Jeg har ikke slukket den endnu. Sluk.